Jeg har lige spist en æble i dag. Hej med jer. Sikke et mandefald, der er i dag. I skal have teknologi. Og I skal have redesign. I dag. Godt. Vi skal vist have taget noget fra jer. Jeg har lige spist en æble i dag. Og hvorfor jo? Hej med jer. Hold da op. Sikke et mandefald, der er i dag. I skal have teknologi, og I skal have redesign. Hvad mener du? I må nok hellere få taget noget fra jer i dag. Jeg har lige spist en æble i dag. Hej med jer. Sikke et mandefald, vi har i dag. Vi skal have teknologi, og vi skal have redesign. Okay. Jeg har lige spist en æble i dag. Og hvorfor jo? Og vi skal have redesign. Jeg har lige spist en æble i dag. Vi skal have teknologi. Jeg har lige spist en æble i dag. Og hvorfor noget? Hej med jer. Jeg har lige spist en æble i dag. I skal have teknologi. Ja. Så er det fandme nok nu. Hej, vi ser mandefald i dag. Nu har vi teknologi. Nej, vi har fandme ikke. Hvad er det, du laver? Nu skal vi have redesign i dag. Jeg gider ikke mere fucking redesign. Hvordan kunne han vide, at vi skulle have redesign? Jeg har lige spist en æble i dag. Og hvorfor noget?
Jeg har lige spist en æble i dag. Hvad laver du her? Du har ikke til her. Jeg har haft den samme dag 3 uger i streg, og du har ikke været her en eneste dag, og så dukker du bare op i dag. Jeg forstår det ikke. Det er den samme dag som i går, og jeg har fysik. Jeg gider ikke have fysik i så mange dage. Nej, jeg har også haft jeg har også det problem. Hvad? Hvordan? Jeg har også det problem. Endelig har det problem. Jeg har haft teknologi i 3 uger i streg. Det lyder forfærdeligt. Jeg forstår det ikke. Du er nødt til at løse det problem. Du er nødt til at løse det. Jeg har en idé. Skal vi pirke? Ja. Jeg savner at være sammen med en, der forstår mig. Virkelig. Det har jeg også. Det er virkelig sådan anderledes, når man har en at snakke med, efter alle dem, der bare siger det samme og det samme igen. Dejligt vejr, vi har i dag. Det er det altid. Vi spejler på en ny bil. Tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it'll all be great. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad.